Ondt i maven, hjertebanken, tankemylder og konstant uro i kroppen er hverdag for mange mennesker. Føler du også, at du lever dit liv på autopilot? Fanget i hamsterhjulet, og du glemmer at stoppe op? Det hjælper jeg dig med at stoppe op. Bare for en kort stund og give dig selv noget ro, kærlighed og bevidsthed. En følelse af klarhed i sindet. Meditation handler om at skabe en tilstand af indre ro. En oplevelse af større bevidsthed. Sindet er som havet, og når vi mediterer, dykker vi ned i havet og oplever mere og mere ro og mere stilhed, indtil vi rammer bunden, hvor der er stilhed. Meditation påvirker os positivt alle steder i livet. Mentalt, fysisk og socialt. Mennesker, der mediterer regelmæssigt, vil opleve mere nærvær, større overskud og mindre tankemylder. Meditation er lettere at lære, end de fleste tror. Hvis du kan tænke en tanke, kan du meditere. Alle kan lære det. Det handler om at finde den rette teknik for dig eller din virksomhed, så du kan udfolde dit fulde potentiale. Få større arbejdsglæde og skabe bedre resultater. Mere ubesværet. Det hjælper jeg dig med.